the original strong taste. It's video time. Visual excellence on Sony VHS tapes. Hos købmænd, i supermarkeder, kiosker, kantiner, hvor som helst. Man kan få Faxe Light overalt i Danmark. Jeg nævner i alfabetisk rækkefølge. Abil, Adspøl. Adslev. Agerbæk, Agernæs. Og Åkirkeby. I blomstens krone udvikles den næringsrige nektar. Respons shampoo med ægte nektar plejer dit hår og giver en beskyttende balsameffekt. Med Respons shampoo får dit hår ny fylde og vitalitet, så du kan underbygge din udstråling. Vær god ved dit hår. Det er en del af din personlighed. Klip er et nyt og helt anderledes bind fra Libres. To små vinger fastgøres til dine trusser, og Libres klip følger helt naturligt din krops bevægelser. Libres, helt naturligt. 62% spørger, hvorfor nogle pletter ikke forsvinder ved vask. Svaret er, fedthinden skal fjernes. Det kan det nye Omo mikrosystem. Se bare her. En hinde af fedt lægger sig om tøjets fibre og holder på pletter og snavs. Det nye antifedtsystem opløser fedthinden allerede fra 30 grader, så de vaskeaktive stoffer trænger ind og vasker 100% rent. Det lyder effektivt. Ja, ikke også? Omo Micro antifedtsystem. Den reneste form for renhed. Spice, a unique blend of exotic spices gathered from every corner of the globe. Old Spice, the mark of a man,